Sæt dig nu på det der. Det er derfor, det ligger der. Men det er ikke, det er sgu ikke knæene her derovre. Yderkanten, jo. Det var derfor. Ja. Så er vi så oppe i maden. Ja, det var dejligt. Oh.
Altså, orange og blå har jeg fået noget for dumme. Ja. Og lille har også... Ej, nu var det også den lille tallerken, jeg tog. Ja, men det havde jeg også regnet med. Så fik du fat i det. Så fik du fat. Det smager godt. Det er på svensk ud i et øjeblik, det her, hva'? Så tror jeg, de fik det lært nu. Det kan de godt lide. Det er godt. Det er dejligt. Tomt. Så er det klodernes kamp om det sidste. Nå, bliver der ikke noget til Mia? Nej, der bliver ikke noget til Mia. Så det er tomt. Og fuld af valpe.